Aven er ledende leverandør af digital infrastruktur i Danmark. Vi ejer 2 datacenter og leverer sikker og stabil IT-drift til offentlige institutioner, nogle af de største virksomheder i Danmark. Vi er nødt til at samarbejde med vores kunder og partnere og udnytte de muligheder, vi har som leverandør af digital infrastruktur til at gå forrest i de forandringer, vi ønsker at se. I samarbejde med Schneider Electric har vi som de første i Danmark implementeret det, der hedder Fast Frequency Response, som er et eksempel på handling og bidrag til grøn omstilling. I Danmark vil vi som samfund gerne bruge mere vedvarende energi, f.eks. fra solceller og vindmøller. Men de vedvarende energikilder er ikke altid stabile. Det kan blive overskyet, det kan blæse mindre, og resultatet er en lavere produktion af el. Med løsningen FFR hjælper vi med at stabilisere elnettet. Hvis ikke vi kunne det, ville alternativet være, at det lokale elnet skulle trække på fossile reserver. Selvom grøn omstilling i stigende grad er et konkurrenceparameter, så mener vi even ikke, at vi skal konkurrere mod hinanden. Her skal vi samarbejde. Det er vores opfattelse, at Schneider er enig i den tilgang, og vi mener, at vi sammen har skabt et vigtigt bidrag til den grønne omstilling. Nu har vi implementeret FFR i begge vores datacenter. Det fungerer, vi bidrager, og det bliver vi selvfølgelig ved med. Men for os er det vigtigt hele tiden at tænke nyt og udforske nye måder at forbedre os på. Så vi undersøger hele tiden, om nye teknologier kan hjælpe os med at drive den grønne omstilling. Og her er partnerskaber vigtige.